Velkommen til denne installationsguide video af Flow 5. I den her guide vil vi tage dig igennem de 7 steps fra start til slut i installationen af et Flow 5 system. Først og fremmest udpak de forskellige enheder til Flow 5 systemet. Det består af Flow vandhanen, Flow Cool, Flow Heat, Flow Gauge, Flow Filter og dertil tilbehør. Derudover skal du sikre dig, at du har indkøbt en CO2-flaske. Dette vil være standard 425 grams CO2-flasken, som du kan finde i byggemarkeder, supermarkeder og diverse kiosker. Til at foretage installationen skal du bruge en papegøjetang, en stjerneskruetrækker og en hobbykniv. Step 1. Montering af Flow-vandhanen. Start med at lukke for dit vand og afmontere din gamle vandhane. Derefter vil du i bunden af Flow 5-vandhanen finde et bespændingssæt. Fjern bespændingssættet ved at skrue det af vandhanen og ligeledes metalskiven. På den ene af slangerne vil der også være en lille gummipakning. Den skal lægge til side og gemme til senere. Herefter skal Flow-vandhanen monteres ved at bringe alle slangerne igennem hullet til køkkenvasken. Start her med de største og arbejde dig igennem til de mindre. Tag derefter metalskiven og monter den tilbage på vandhanen, og derefter bespændingssættet og monter den således. Sørg for at justere vandhanen, før du spænder den fast, så den sidder korrekt. Spænd herefter til med stjerneskruetrækkeren. Step 2. Sammensætning af slanger og rør. Tag nu T-stykket med den sorte gummipakning og monter den til udgangen af det kolde vand. Husk at spænde efter. Dernæst tager du slange nummer 1 og monterer den til T-stykket. Sådan her. Husk at spænde efter. Find derefter slange nummer 8, som ikke sidder fast monteret til hanen, men som kommer som tilbehør ved siden af Flow 5 vandhanen i kassen. Monter nu slange nummer 8 på den anden udgang af T-stykket og husk at spænde efter. Dette gør vi for nemmere at kunne montere Flow Filter senere i processen. Tag nu slange nummer 2 med den røde markering og monter den til udgangen af det varme vand og husk at spænde godt efter. Tag derefter et T-stykke og fjern klipsen og derefter indsæt rør nummer 3 og husk at sætte klipsen tilbage. Tag nu de hvide rør frem, som kommer som tilbehør i Flow Cool-kassen og klip et rør på 10-40 cm alt afhængig af pladsen i dit køkkenskab. Vi anbefaler at gå med lidt kortere rør, hvis du har begrænset plads, og lidt længere rør, hvis du har et større skab, hvor der vil være længere imellem Flow-komponenterne. Sæt nu det rør, som du har klippet til T-stykket, hvor slange nummer 3 altså sidder til. Dette vil passe i det mindre hul, og husk at sætte klipsen tilbage efterfølgende. Dernæst tag en stophane og sæt den på den anden side af røret, og husk at sætte klipsen tilbage i stophanen. Herefter skal du klippe et nyt rør og montere det til en reduktionsmuffe i den mindre ende, og husk at sætte klipsen tilbage igen. Tag nu denne reduktionsmuffe og sæt den på slange nummer 4, og husk at sætte klipsen tilbage igen. Klip herefter 2 hvide rør på 40 cm og udpak nu isoleringshylstret i skum og skær det til, så det passer med 2-3 cm i enderne. Læg dem herefter til side for nu og tag en ny stophane og monter den i forlængelse fra slange nummer 4 og husk at sikre det med klipsen igen. Tag herefter en af de 40 cm isolerede rør, som du har udskåret, og sæt den i den anden ende af stophanen og sæt klipsen tilbage i. Herefter tager du en ny reduktionsmuffe og monterer den til slange nummer 5. Husk at sætte klipsen tilbage i reduktionsmuffen. Foretag nu samme step, som du gjorde ved slange nummer 4, ved at montere et isoleret rør fra reduktionsmuffen fra slange nummer 5 til en ny stophane, og derefter monter det sidste rør med isoleringsskum, som du har skåret til. Husk at sætte klipsen tilbage i. Step 3. Montering af Flow Gauge og CO2-flasken. Tag nu Flow Gauge og din CO2-flaske og skru Flow Gauge oven på CO2-flasken. Klip herefter endnu et 40 cm plastikrør og monter det således på Flow Gauge. Forbind derfra røret til en stophane og husk at sikre det med klipsen igen. Monter endnu et rør mellem 10-40 cm i den anden ende af stophanen og husk at sikre det med klipsen igen. Sæt nu denne samlede enhed til side for nu. Step 4. Montering af rør til Flow Cool. Nu skal vi i gang med at forbinde de foregående rør til Flow Cool, som altså er afkølingsenheden. Vi starter med at fjerne klipsene og de hvide transportpakninger fra udgangene på Flow Cool. Du skal huske at gemme klipsene, da vi senere skal bruge dem til at fastgøre rørene igen. De hvide transportpakninger kan du dog godt smide ud. Vi starter med at tage slange nummer 3, hvor vi igen skal montere et hvidt rør i enden mellem 10-40 cm, som det ses her, og husk igen at sikre med klipsen. Derfor sætter vi slange nummer 3
ind i indgangen på Flow Cool, som er markeret med Water In. Husk at sætte klipsen tilbage i. Tag nu slange nummer 4, som har røret med isolering rundt om, og sæt den ind i Flow Cool i hullet Chilled, og husk at sætte klipsen tilbage i. Tag dernæst slange nummer 5, som også har røret med isolering omkring, og sæt den ind i Flow Cool, hvor der står Sparkling, og husk at fastgøre med klipsen. Tag til sidst CO2-flasken med det hvide rør forbundet, og sæt den ind i Flow Cool indgangen, hvor der står CO2 ind, og husk igen at sikre med klipsen. Step 5. Montering af rør til Flow Heat. Nu skal vi i gang med at se på Flow Heat, som er kogeenheden. Først og fremmest skal du skrue transportlågene af toppen af Flow Heat. Tag dernæst slange nummer 6 med den sorte gummipakning og forbind den til den blå indgang på Flow Heat. Husk at spænde efter. Tag derefter slange nummer 7 og indsæt den gennemsigtige gummipakning, som du lagde til side fra tidligere. Skru derefter slange nummer 7 på den røde udgang og spænd efter. Step 6. Montering af Flow Filter. Nu skal vi have fat i Flow Filter og slange nummer 8. Start med at fjerne klipsen fra Flow Filter og sæt derefter slange nummer 8 ind i indgangen markeret med ind på toppen af Flow Filter og sæt derefter klipsen tilbage. Nu skal du bruge det tykke hvide rør, som kommer i Flow 5 vandhane kassen, og monter det hvide rør i den anden ende af Flow Filter, altså udgangen markeret med out. Og husk at fastgøre med klipsen. Dernæst forbind det tykke rør med T-stykket forbundet til slange nummer 3. Og husk at spænde med klipsen igen. Step 7. Opsætning af flow-systemet. Nu skal alle slanger og rør være forbundet. Kontroller nu, at du ikke har glemt nogle clips nogle steder, og at alle dele sidder tæt og eller er spændt. Sæt tingene korrekt i skabet, og her er det vigtigt, at Flow Cool, altså afkølingsenheden, har minimum 10 cm bagtil og minimum 5 cm omkring siderne. Dette gør vi for at sikre, at Flow Cool kan køle korrekt. Men det var meget opmærksom på, at Flow Cool ikke kan holde til at stå tæt pakket, da enheden skal bruge luft til at afkøle vandet. Husk også at sætte strømforsyning til Flow Cool. Vent dog med at tænde den. Start derefter med at kontrollere, at det varme vand og det kolde vand fungerer korrekt. Derefter åbn alle stophanerne. Du vil nu opleve, at vandet løber ind i Flow Cool. Tænd derefter for Flow Cool bagpå. Tænd for Flow Cool på displayet foran ved at holde slukknappen inde i 3 sekunder, som det ses her. Ved at trykke på knappen ovenover, kan du justere i graderne på Flow Cool. Når du har valgt din ønskede temperatur, lader du blot displayet være, og Flow Cool vil over tid arbejde sig ned på denne temperatur. Lad Flow Cool stå i 2 minutter, og roter dernæst håndtaget med det afkølede vand. Herefter skulle der gerne komme vand ud, dog vil det ikke være afkølet nu, da enheden lige skal bruge lidt tid til at afkøle. Du kan altid følge med på temperaturen på forsiden af Flow Cool. Åbn dernæst for Flow Gauge oven på CO2-flasken. Trykket skulle gerne vise ca. 4 bar. Giv igen systemet 2 minutter og test vandet med brus virker korrekt. Nu skal vi til at se på Flow Heat og den kogende funktion. Vent med at sætte strøm til Flow Heat før følgende step. Start med at aktivere den kogende funktion på Flow 5 vandhanen, indtil vandet vil være helt fyldt op i Flow Heat tanken, og derefter vil komme ud af vandhanen. Slut derefter Flow Heat til strøm, og tænd på displayet ved at holde slukknappen inde i 3 sekunder. Det er vigtigt, at du ikke sætter strømmen til og tænder for Flow Heat, inden den er fyldt med vand, da det kan skade enheden. Sæt herefter en ønsket temperatur, og vent på, at vandet varmer op. Efter 8 minutter skulle vandet i tanken gerne være kogende, og tøm derefter hele Flow Heat, og lad tanken fylde op igen, og tøm den 1 til gang, så i alt 2 gange. Dette vil skylle filteret igennem og rengøre Flow Heat, så den er klar til brug. Efter dette step er du nu færdig, og du kan nyde din Flow 5 med de 5 typer vand, den har. Dermed varmt vand, koldt vand, dansk vand, afkølet vand og kogende vand. Vi håber, at denne installationsguide gav god mening, og ellers er du altså velkommen til at kontakte Flow, hvis du har spørgsmål.